Forståelse af kroniske smerter, betyder det ikke, at du ikke kan få det bedre. Har du nogensinde hørt nogen sige, kroniske smerter betyder, at smerten vil vare evigt? Så vend dig til det. Dette er nemlig en almindelig misforståelse, og den rette tilgang kan hjælpe dig med at håndtere smerte bedre og reducere frygten for det. Hvad er kroniske smerter? Kronisk smerte defineres som smerte, der varer i mere end 3 måneder. Denne betegnelse antyder, at smerten er lidt mere kompleks end kortvarig smerte, forårsaget af en akut skade. Hvorfor fortsætter kroniske smerter? Forskning fortæller os, at smerte ikke kun handler om skade på en kropsdel. Faktisk er smerte en kombination af biologiske, psykologiske og sociale faktorer. Livsstilsvalg, aktivitet, søvnkvalitet og andre faktorer såsom overbevisninger, oplevelser og vaner kan alle forværre smerten. Der kan forekomme ændringer i kroppens beskyttelsessystemer, såsom nervesystemet, hvilket forklarer, hvorfor nogle mennesker føler smerter, selv når scanninger og blodprøver er helt normale. Det betyder, at de kan fortsætte med at opleve smerte, uden at være kommet til skade. Det er som et alarmsystem, der sidder fast i tændt positionen, selvom der ikke er nogen aktuel fare. Hvad kan man gøre? Den gode nyhed er, at kroniske smerter kan håndteres. Bare fordi de har været der i et stykke tid, betyder det ikke, at der ikke kan gøres noget. Her er nogle strategier. 1. Bevægelse og motion. Let fysisk aktivitet kan muligvis lindre noget af din smerte. Øg gradvist dit aktivitetsniveau over tid. Husk, det kan være okay at bevæge sig, selvom du har moderate smerter. 2. Bedre søvn og stresshåndtering. God søvn kan reducere dine smerter, og metoder som meditation eller åndedrætsøvelser kan hjælpe med at reducere stress. Og 3. Professionel hjælp. Elementer forbundet med en sund livsstil, såsom søvn, motion, arbejde, socialt liv eller regelmæssig kost, vil sandsynligvis også hjælpe. Men det er oftest ikke det samme, der hjælper alle, så det er vigtigt, at du finder ud af, hvad der hjælper dig. En sundhedsprofessionel kan være en måde at få støtte til at finde ud af, hvordan du kan lære at håndtere dine udfordringer. Husk, at kroniske smerter betyder, at smerten har været der i et stykke tid, men med den rette behandlingsplan kan de negative virkninger reduceres. Hvis du eller en du kender kæmper med kroniske smerter, så er der nogle trin, du kan følge.